Hos Teknologisk Institut gennemfører automobilteknik ca. 500 kontroller af rustbeskyttede biler om året. Og det foretages på de ca. 100 tilsluttede rustbeskyttelsescentre, som er tilsluttet en uvildig kontrolordning. Formålet med denne uvildige stikprøvekontrol er at sikre, at de tilsluttede rustbeskyttelsescentre leverer høj og ensartet kvalitetsniveau af rustbeskyttelse. Det er ofte vanskeligt at vælge, hvilken rustbeskyttelse der er den rigtige. Hvis man indhenter tilbud fra flere rustbeskyttelsescentre, er det vigtigt, at man sikrer sig, at prisen, man får oplyst, dækker over samme rustbehandling. Biler er ikke bygget til det danske klima. Derfor er det vigtigt, at man får dem rustbeskyttet så tidligt som muligt, således man forebygger, at fugt kondens sætter sig på metaloverfladerne og danner rust. På billigere biler er der ofte sparet på rustbeskyttelsen, men selv på de bedst beskyttede biler vil der være dele, der ikke er beskyttet. Biler ruster hele året, men salt på vejene i vinterhalvåret bidrager til ca. 25% af rusten. Ved tidligere rustbeskyttelse bevares bilens oprindelige styrke i de bærende sikkerhedsmæssige konstruktioner. Bilimportørernes garanti bortfalder ikke, hvis man bruger et godkendt rustbeskyttelsesprodukt, og man anvender et rustbeskyttelsescenter, som har sprøjteskemaer på det faktiske køretøj. Det seriøse rustbeskyttelsescenter vil være i stand til at rådgive om det rette undervognsbehandling af netop din bil i forhold til bilmærke, model, alder og historik. Spørg efter en beskrivelse af den behandlingsform og behandlingsforløb eller procedurer, der anvendes og anbefales til netop din bil. Hvis ikke bilen er helt ny, eller i hvert fald over et år, er det vigtigt, at du som bilkunde oplyser rustbeskyttelsescenteret om det, du ved om bilens vedligeholdelsesstand og om der tidligere er foretaget rustbeskyttelse på bilen. Hvis bilen ikke er ny, så stil krav til rustbeskyttelsescenteret om, at du bliver kontaktet, hvis der findes graverende rustangreb i bilen. Det vil sjældent være for sent at rustbeskytte sin bil. I særlige tilfælde kan ældre biler med begyndende rust i typisk de dele, som sidder under bilen, som undervogn, forbro og bagbro, have behov for ekstra kontrol for at sikre sig, at begyndende rust er ordentligt mættet med rustbeskyttelsesprodukt. Det er også vigtigt at sikre dig, at der medfølger fotodokumentation på køretøjet. Du skal sikre dig, at rustbeskyttelsescenteret er tilsluttet en aftale om uvildig stikprøvekontrol af udført arbejde.